Det er en stor fornøjelse for os, at vi har 28 hold her i de ældre drengeårgange. Det summer af fodbold. Vejret er med os, så det er et fantastisk arrangement, at Carlsberg Sport har stablet på benene. Det, at man også kombinerer det her arrangement med, at der er aktiviteter ved siden af, som har berøring til fodbolden, at der kommer Superliga-spillere. At Michael Toft kommer og viser sine kundskaber. Det er også med til at give arrangementet en ekstra dimension. Kampen og Øen er jo skabt sammen med OB, som er en af vores store samarbejdspartnere her på Fyn. Der er rigtig mange forbrugere herude, som hygger sig, og som jo især bliver eksponeret for Carlsberg Sport og interagerer med vores brand. Og vores kunde Fjordager i det her tilfælde får jo også en øget omsætning i dag og skaber noget mere liv i lokalsamfundet og også klubben. Det er fantastisk, at vi har en aktiv samarbejdspartner som Carlsberg Sport, der giver os mulighed for at lave det her stævne, som er noget af det største, man kan tilbyde på Fyn. Og det er endda noget, vi kan tilbyde gratis nu. Vi har haft næsten 1.500 med til stævnet hvert år, og flere hundrede inde på Trefor Park. Der er både en kæmpe oplevelse. Det her det er once in a lifetime, og det er de også godt klar over i forvejen. Det er ikke særlig mange, der kommer derind og spille.